Goddag og velkommen til webinaret ud med punktopstilling og ind med visuelle og skarpe præsentationer. Jeg hedder Charlotte Sederstrøm, og jeg har virksomheden IT Univers, som arbejder med læring. Vi har i 20 år nu arbejdet med at lave læring omkring IT, men i de sidste 10 år har vi arbejdet primært med at udvikle e-læring, digital læring, blended forløb. Vi laver også læringsforløb for undervisere og HR-afdelinger i forhold til at lave effektiv undervisning med blandet læring. Jeg er ikke alene her med at holde webinaret i dag. Jeg har også Anna Falkon med, som vil lige præsentere sig selv nu om et øjeblik. Det vil jeg nemlig. Og hvis du lige vil sætte på mit kamera, Anna, ja. så kan du fortælle. Ja, hej. Jeg hedder Anna Falkon, og jeg er grafisk designer, og jeg har været selvstændig i 20 år med min lille virksomhed. Jeg leverer grafik til bøger og til firmaer og logoer, så jeg har lavet en del grafik til udstillinger. Og her på det seneste beskæftiger jeg mig også en del med e-læring, blandt andet her med Charlotte. Så beskæftiger jeg mig meget med at formidle, bruge grafik til formidling af budskabet, så som grafiker, der går jeg meget ind også i indholdet. Så det er, hvad jeg laver. Udgangspunkt for webinaret, det er et e-læringskursus, der har en grundtanke om, at vi skal undgå tekst i punktopstilling. Det handler om at forbedre formidlingen, når man bruger PowerPoint. Og i dag har vi taget to emner ud fra vores e-læringskursus. Det er komposition det ene og farver det andet. I delen om komposition, der vil du få nogle idéer til eller inspiration til at skærpe dit budskab rent grafisk. Og i farvedelen, der viser vi, hvordan du finder farver, der passer godt sammen. Farver er et helt modul i e-læringskurset, hvor du også kan lære, hvordan farver kan understøtte dit budskab. Men altså, vi i dag har plukket nogle lidt anvendelige metoder ud, så du lettere kan få dine slides til at være æstetiske og i balance, altså rolige at se på, så dine tilhører kan koncentrere sig om budskabet. Både Anna og jeg, vi har holdt rigtig mange PowerPoint-kurser i årenes løb, og der er jo virksomhedsskabeloner altid involveret i det, og faste layouts og temafarver og sådan noget. Men der er jo altid nogle muligheder inden for de rammer, også til at skærpe budskabet. Og det er det, vi vil komme med her og i dag. Og det vi jo ser mange steder, det er inden for de her virksomhedsskabeloner også, der er det typisk en masse tekst, eller en del tekst, et enkelt billede, som er på slides. Og samtidig med, at der bliver fortalt. Og det er en rigtig dårlig kombination med både at læse og lytte. Så det er noget af det, der ligesom er vores mission, det er med at gøre slides visuelle og skarpe, sådan at budskabet eller formidlingen på pointerne tydeligt står frem. Lad os komme i gang. Anna, vil du tage over og arbejde lidt igennem med det her med komposition? Det gør jeg. Det første, vi ser her, det er en gengivelse af en helt klassisk PowerPoint-skabelon. I kender den alle sammen. Der er et felt til en overskrift, og så er der et felt nedenunder, hvor I kan indsætte jeres tekst, og den dukker typisk op med bullets. Det er det, prikken symboliserer der til venstre. Den anden mulighed, det er et af principperne, vi vil vise en anden mulighed for layout, og det er at tænke lidt omvendt i det hele. Tænke den omvendte pyramide. Have noget tyngde i toppen af jeres præsentation og noget lethed i bunden. Det er en anden måde at tænke på, og knap så statisk som dem, I kender. En tredje måde at tænke på, det er et tredelingsprincip. Det er, man underdeler slidet i tre underdelinger, både vandret og lodret. Og med de underdelinger kan man placere elementer på slidet, og på den måde frigøre sig lidt fra den klassiske PowerPoint-præsentation. Det sidste princip, vi gennemgår i vores kursus, det er det skæve princip. Og det skæve princip er lidt mere fri leg. Det kræver, at man øver sig lidt. Det handler om, at man tager fat i de elementer, man arbejder med. Det kan være billede, det kan være tekst, og ser, om de kan passe sammen på en anden måde end den klassiske opstilling. Det er klart, at vi kan ikke gennemgå alle fire her, så vi nøjes med at gennemgå den ene ganske kort, og det er den, der hedder den omvendte pyramide. Den er tung i toppen, og den er let i bunden. Når man gør det, så viser jeg nu her. Det kan være billede i toppen, det kan være tekst i toppen, det kan være lidt i bunden, men hele princippet er, at tyngden ligger for oven. Her er den centreret, men det er også muligt at forskyde spidsen af pyramiden, så den kan stå til venstre eller højre. Det handler ikke om at lave en klassisk centreret komposition, det handler om at have tyngde i toppen og lethed i bunden. Nu viser jeg nogen. Det her er en fiktiv virksomhed. Det er en virksomhed, der hedder Ledervision. Den har en byline i bunden.
Den har en hovedfarve, der er blå, og et logo. Det kunne være en klassisk opsætning af en grundslide i en typisk virksomhed. Det vi har gjort her er så at lave den omvendte pyramide som princip for layoutet. Vi har tyngden i toppen, og vi har teksten nedenunder. Den er let. Vi kan se, der er meget lidt i bunden og masser af tyngde i toppen. Og bemærk også, der er ingen bullets. Der er ingen grund til at have bullets. Vi bruger ikke bullets. Der er tre underoverskrifter, man kan kigge på, og så kan vi bladre videre. Jeg viser den lige igen her. Her bruger vi et element fra billedet til at placere teksten efter. Elementet kunne have stået mere til højre eller mere til venstre, og så kunne vi bruge det igen, stadig bevare vores pyramide. Viser vi lige en mere. Den kommer her. Det er også den omvendte pyramide. Og nej, der sker overhovedet ikke noget i bunden. Bunden er top. Alt tyngde er i toppen. Det, som kunne have været bullets eller små overskrifter, de ligger nu som fire kasser. Alt er samlet i toppen. Top 2 slide. Vi viser den igen. En lidt mere klassisk version, kunne man sige. Her er den. Vi har puttet ordene ned som en lille oplistning i bunden. Pyramiden er forskudt til venstre, men det er stadig den omvendte pyramide. Det er en måde at gøre det lidt mere raffineret, når man har nogle større slides, introducerende slides til en serie. Bruger man det her princip, eller nogle af de andre, vi vil gennemgå i det store kursus, så vil man få nogle lidt mere levende slides, og nogle slides, der flytter sig i forhold til det standard layout, I kender fra PowerPoint. Det var lidt om komposition. Uanset om man sidder med en præsentation, hvor man kender sine farveblandinger, og man har en fast defineret farvepalette, eller om man skal starte forfra, så ved jeg, at man tit kan være i tvivl om, hvordan blander jeg farver, hvordan sammensætter jeg farver, og hvad gør farver. Så det vil jeg fortælle lidt om nu. Starter vi med at gå videre. Skal den lige køre her? Sådan. Jeg vil vise tre principper for farveblanding. Det her er det første princip. Vi har udgangspunkt i en blå, og jeg vil vise, hvordan I finder de kontrasterende farver til den blå. Det kan skabe nogle meget flotte kontraster, netop når man anvender kontrasterende farver. Den anden version, jeg vil vise af farveblandinger, det er en tone i tone, at man vælger en farve. Her er det stadigvæk den blå, og så kan man lave lysere eller mørkere versioner af den blå for at skabe en blåtonet sammenhæng. Den sidste version, der vil vi arbejde med noget, der hedder mætning og noget, der hedder nuancer. Stadigvæk med udgangspunkt i den mørke blå, jeg har vist jer, så blander vi nogle farver, som matcher godt, men hvor vi ikke skal ind og opfinde fra bunden af, men hvor I kan bruge nogle redskaber til let at finde farverne frem. Ja, vi har lavet 1,5 times e-læringskursus, og jeg vil kort lige fortælle lidt om det. Og inde på IT Univers hjemmeside kan man købe licens til det. Det hedder Skarpe Visuelle Præsentationer med PowerPoint, og det består af et introduktionsmodul og 6 moduler. Og modulerne kan se komposition, det var lidt af det, I så herfra med den omvendte pyramide, og farver af et andet modul, hvor vi også har taget en lille del ud af. Det er sådan nogle moduler, man kan tage separat, og vi har jo også nogle muligheder for at tilbyde jer det som et organisationslicens, sådan at I får det ind i jeres eget intranet eller jeres LMS. Nu tager jeg lige kameraet på, så I kan købe det som et produkt til jeres eget system, så jeres learning management system for eksempel, hvis I vil have det ud i organisationen. Og der kan vi tilbyde også at følge det op med at holde webinarer og lave det i jeres skabelon, sådan at alle eksemplerne fra e-læringskurset, jamen det bliver vist med jeres skabelon, så man har meget kortere vej til at oversætte eksemplerne og inspirationen til lige præcis jeres hverdag. Fordi det ved vi jo er rigtig vigtigt, når man er i en travl hverdag, skal ændre adfærd eller vaner i forhold til at bruge PowerPoint, så er det rigtig vigtigt, at det er let at lave de her ændringer. I får altså 20% rabat, hvis I køber inden den 31. januar. Og det er uanset hvilken model I vælger, om det er en brugerlicens eller det er et organisationskøb, I laver. Så hvis I går ind her og køber et kursus, så kan man taste en rabatkode, der hedder Power, og så vil I automatisk få trukket 20% fra prisen. Og det er altså indtil udgangen af januar, det gælder. Men ellers så vil vi sige rigtig mange tak, fordi at I deltog i dag. Det har været en fornøjelse også, at I har været med noget interaktivitet. Ja. Tak skal I have. Vi ses.